God dag, mine damer og herrer, Jesper Dahn her, og velkommen til DKP World. Jeg er endelig blevet færdig. Og det er en Minecraft-server, survival, men med en masse jobs, I kan få, I kan tjene penge på. Oven i det, så er det spillerne, der er med til at bygge selve spawn og hele spawnområdet. Og det kan I gøre på den måde ved, at I leger en job, som man nu plejer at gøre. Eller et plot. Og så bygger I, så kan I selv, I kan bygge en shop, I kan sætte jeres egen shop op, der står her, hvordan man gør herovre. Hvis I er i tvivl om det, der kigger I bare på skiltet, så popper der sådan en lille frem op, der fortæller, hvordan I gør reglerne og information. Og der er jo selvfølgelig også en teamspeak, det skal der være, hvis man skal kunne snakke sammen. men så kommer I simpelthen, og så kan I bygge, I er også velkommen til at gå ud i Wilderness og bygge derude, der er jo en survival server, så I må bygge, hvor I har lyst til. Men hvis I vil være med til at bygge selve spawner op, så er der plots over det hele, der er plots her, der er plots der, der er plots der, der er plots der, der er plots over det hele, som I kan lege, og simpelthen være med til at bygge spawner op. Og I kan bygge, som sagt, en job, I kan tjene penge på jobsene her, de jobs, der er herude. Dem kan I tjene penge på, og så kan I jo også åbne en shop samtidig med, at I har et job, så det vil sige, lad os sige, at du tager et job som miner, så kan du tjene penge ved at mine, og så det, du så har minet, det kan du så sælge i din shop ind i spawn. Det er jo helt op til dig selv, det kan du sagtens gøre. Men det er sådan set det, jeg har lidt travlt, så derfor så bliver videoen lidt kort. Jeg vil bare fortælle jer, at den er åben. IP'en til både TeamSpeak og Minecraft serveren står nede i beskrivelsen, så kom ind og join, spil med os andre, og ja, så snakkes vi bare herinde. Husk også, der er TeamSpeak, hvis du har lyst til at sidde og snakke med os andre. Men vi ses den tid. Peace!